Lad os alle bede. Herre Jesus Kristus, nu beder vi om, at du vil åbne vores hjerter for dit ord og give os ved din ånd at give agt på det, der står skrevet. Vi beder dig om, at det må komme ind og forme og danne os indefra. Vores tankegang, bestemme vores vilje og den måde, vi ser livet på. Og vi beder om, at evigheden må komme ind i os ved din gode ånd. At vi må få lov til at få det store perspektiv, evighedsperspektivet ind over vort liv. Beder vi om i dit navn. Amen. Teksten til denne søndag anden juledag står skrevet hos evangelisten Matthæus i det 10. kapitel, vers 32-42, og lyder således i Jesu navn. Enhver, som kendes ved mig over for mennesker, vil jeg også kendes ved over for min far i himlene. Men den, der fornægter mig over for mennesker, vil jeg også fornægte over for min fader, som er i himlene. Tro ikke, at jeg er kommet for at bringe fred på jorden. Jeg er ikke kommet for at bringe fred, men svær. Jeg er kommet for at sætte splid mellem en mand og hans far, en datter og hendes mor, en svigerdatter og hendes svigermor, og en mand for sine husfolk til fjender. Den, der elsker far eller mor mere end mig, er mig ikke værd. Og den, der elsker søn eller datter mere end mig, er mig ikke værd. Og den, der ikke tager sit kors op og følger mig, er mig ikke værd. Den, der har reddet sit liv, skal miste det. Og den, der har mistet sit liv på grund af mig, skal redde det. Den, der tager imod jer, tager imod mig, og den, der tager imod mig, tager imod ham, som har udsendt mig. Den, der tager imod en profet, fordi han er en profet, skal få løn som en profet. Og den, der tager imod en retfærdig, fordi det er en retfærdig, skal få løn som en retfærdig. Og den, der giver en af disse små blot et bæger koldt vand at drikke, fordi det er en disciple, sandelig siger jeg jer, han skal ikke gå glip af sin løn. Amen. Hvor er de vers aktuelle? Jesus er kommet for at sætte splid. Splid ind i familierne. Der sker noget der, hvor en søn eller datter kommer til tro, når far og mor ikke gør det. Sådan er det. Der bliver splid i familien. I de fleste tilfælde, der affinder man sig med det efter nogen tid, men det bliver ikke, som det var før. Det er ligesom, nu er man i to verdener. Sådan har det altid været. Og det er også sådan, og har altid været sådan, at der har været forældre, der har elsket søn eller datter mere end Jesus.
Og så har de fulgt søn eller datter ind i den tankegang, ind i den verden, som de nu levede i, og blevet et med den. Mistet livet i Gud. Børnene fik dem ind i en fornægtelse af Jesus. Så da der var gået nogen tid, så kendtes de ikke længere ved ham over for mennesker. Over for deres egne børn. Hvor går Jesus tæt på i sit ord? Hvor skildrer han det realistisk? Sådan som det er. Sådan er det i familien, og sådan er det jo også i den større sammenhæng. I går var der nogle sekunder, hvor der blev fortalt i TV aktuelt, at 37 var blevet dræbt i en kirke i Bagdad, og 11 var blevet dræbt på et marked, hvor de kristne ofte kommer og handlede. Ja, så gik man videre. Sådan er det. Et af mine børnebørn gav mig denne bog. Den hedder Den sidste nadver. Det er en rejse blandt de efterladte kristne i den arabiske verden. De efterladte kristne. Hvem er de? Da journalist Knaus Wivel i et åbent brev til udenrigsministeren spurgte, hvad regeringen ville gøre ved fordrivelsen af de kristne i den arabiske verden, fik han ikke noget svar. Med spørgsmålet dirrende i luften, tog han derfor afsted til Vestbredden, til Gaza, Egypten, Libanon og Irak, for ved selvsyn at forstå, hvad en af vor tids største menneskerettighedskrænkelser handler om. Her mødte han forkuede mennesker under stort pres fra muslimske omgivelser. Præster, hvis kirker er blevet brændt, og som nægter at lade sig knægte. Forældre, der har mistet deres børn. Borgere, der er blevet kidnappet eller smidt ud af deres huse. Indbyggere, der føler sig som fremmede i deres egne lande og længes væk. Sådan er det. I dag. Jeg ved ikke, hvor mange kristne, der har tilbragt denne jul i et fængsel. Nogle kommer under tortur. Det er i Melbysten, man oplever det. Men også i de afrikanske lande. Og tænker på Nordkorea og mange sammenhænge. Her står vi over for noget, som rummer vor tids største menneskerettighedskrænkelser. Det er ganske uhyggeligt. Men Jesus har sagt det sådan. Han gør det helt klart, at en disciple står ikke over sin mester. Og han siger i det kapitel, vi har teksten fra, i vers 22, og I skal hades af alle på grund af mit navn. Sådan er det. Og jeg er ikke i tvivl om, at dette er et tegn på endetiden.
Åbenbaringsbogen gør det ganske klart, at det skal Guds folk indstille sig på. Det er virkeligheden. I den forbindelse vil jeg sige noget om, hvordan skal vi stå imod? For jeg tror, at når du og jeg møder det her, og møder virkeligheden, i den verden, der omgiver os, så kommer det ind over os. Hvad den dag det bliver vor løg? Hvad da? Der er vi nødt til at stands op, os vende os mod det i dag. Hvad er der at sige om det? Det første, jeg vil sige til dig, som noget, jeg tror er helt afgørende, det er din vandring i lyset i dag. Vandrer du i lyset i dag i dit forhold til Gud? Det tror jeg nemlig er helt afgørende. Jeg ved, at der er kristne, der ikke gør det. Der er nogle kristne, de vandrer ikke i lyset. Og derfor, der har de ingen frimodighed, når forfølgelsen kommer. Hvad er det at vandre i lyset? Frimodighed. Det hedder parasia på græsk, og det betyder at sige alting lige ud. Og der er der kristne, der ikke siger alting lige ud til Gud. De vandrer ikke i lyset, for der er noget, de skjuler for Gud. De åbner sig ikke for Gud. Den dag forfølgelsen kommer, der vil de fornægte ham. Sådan vil det gå. For de vil nemlig gøre det, de hele tiden har gjort. Skjule noget. Ikke være åbne. Underligt er, at er du ikke åben for Gud, så er det heller ikke for mennesker. Der er en sammenhæng mellem dit gudsforhold og dit forhold til mennesker. Hvordan du er, og hvordan du vil være i forfølgelsessituationen. Der er kristne, der får svig ind i deres ånd. David er et eksempel på det. Han faldt i synd, og så kom svigen ind i hans ånd. Det betød, han åbnede sig ikke for sin frelser i sin syndenød. Han skulle gøre det godt ved ofringer. Dem bragte han. Men svigen var i ånden. Og han føres stille og roligt ind mod frafaldet fra den levende Gud, hvor han så skal dø den åndelige død. Men der skal du vide en ting. Det er en sorg for Gud. For han elsker ham. Og derfor kaster han redningsgrebet ud til ham endnu en gang. For han skal frelses. Og der vil jeg sige til dig, hvis du er her, som kender dig selv i Davids situation. Du skal have gjort op. Og det er nu. Her
er noget, der gælder livet. Og jeg ved også, at her kommer syndsbekendelsen og skriftemålet ind som en stor velsignelse. Jeg har mødt kristne, der har haft det sådan, at de har sagt til mig, jeg må tale med dig, for jeg må have bekendt noget for dig. Jeg husker en, som sagde det, og så spurgte jeg, hvor længe har du gået med det her? 17 år. Men nu var tiden der. Nu var det derude, hvor David kom efter 1 år. Det er jo forskelligt, men efter David var det 1 år. Hvor Nathan efter bekendelsen kunne sige, nu skal du ikke dø. Han kom ind i lyset. Her er noget, der er livsfarligt for os. Ikke at få gjort op. Og det kan jeg sige dig, får vi ikke det, så kommer svinen ind, falskheden kommer ind. Og her er der noget, der er ret rystende. Det er falskheden blandt kristne ledere, forkyndere, prædikanter. Det viste sig nemlig ved den kommunistiske magtovertagelse i Kina, hvor det jo var sådan, at det var med livet som indsats at stå fast. Det blev en martyrtid. Det mærkelige ved det var, at mange af dem almindelige kristne, de stod fast. Men det var ikke få af lederne, der faldt. De svigtede. De kendtes ikke ved Jesus. De havde ellers prædiket for ham. Ved du, hvorfor det er sådan? Det er sådan, fordi der kan komme svig ind i ens ånd som kristen leder. Og det er en særlig fare, fordi andre betragter en som kristne. Det regner vi med. Det er fordi en kristen leder, hvis han ellers tager sin tjeneste alvorligt, så læser han jo meget mere i Bibelen. Det skal han også end andre. Han skal være fortrolig med Guds ord. Men det kan man godt gøre med svig i hjertet. Og vi må vandre i lyset, for Satan, han er 1000 kunstner. Og han ønsker at bedrage os. Det skal vi ikke være i tvivl om. Her vil jeg gerne pege på Peter, som jo på en underlig måde har en relation til denne tekst. En hver, som kendes ved mig over for mennesker, vil jeg også kendes ved over for min fader i himlene. Men den, der fornægter mig over for mennesker, vil jeg også fornægte for min far, som er i himlene. De ord skulle Peter jo have hørt. Ved du hvad? Han har hørt det. Han kender de ord. Det gjorde han også i ypperste præstens gård. Han kendte det. Men hvad var der galt med Peter? Han vandrede ikke i lyset. Jeg tror, han var et Guds barn. Det er jeg ikke i tvivl om. Men der var kommet noget ind i hans hjerte. Hvad var det? Det var hovmodsånden. Vi hører i Matteus evangeliet kapitel 19, vers 27, at Peter, han har et spørgsmål at stille til Jesus. Og jeg synes på en måde, det er ret karakteristisk
hvordan han siger det. Jeg mener ikke, det er forkert at spørge Jesus, bestemt ikke. Og Jesus, han svarer også på de spørgsmål. Tager det alvorligt. Der tog Peter til ord og sagde til ham, se, vi har forladt alt og fulgt dig. Hvad får vi så? Det er vel ikke forkert at spørge om det. For der er løn med det at forfølge Jesus. Følge Jesus. Vi hører jo også om det i dagens tekst, at du kan ikke give et bæger koldt vand til en disciple. Fordi han er disciple. Uden at få løn som disciple. Det er da et herligt ord. Der tales om løn. Alligevel vil jeg sige til dig, er der alligevel ikke noget her hos Peter, som er optaget af, hvad han har gjort, hvad de andre har gjort, og hvad de får for det. Det kan være at spore i oprigtighed. Men kære Peter, når vi tænker på, hvordan det går efter kort tid, kan man jo ikke lade være med at sige, er der en sammenhæng med det her, Peter? Og så det, vi møder i kapitel 26, vers 33. Der står der nemlig, Peter sagde til ham, om så alle andre svigter dig, så svigter jeg dig aldrig. Peter, du er blevet så optaget af, hvad vi har gjort, og hvordan du selv er. Og her til sidst, der ser du jo med skepsis på alle de andre, men ikke på dig selv. Du frygter ikke længere for dig selv. Det er hovmodsånden. Den var der, hvor den kommer ind. Hvor du møder kristne, der aldrig frygter for at gå fortabt. Aldrig frygter for at miste livet Gud. Der er der fare på færre. For hovmodsånden. Hovmodsånden er en mærkelig ånd. Fordi mange gange kan vi jo ikke sådan lige pege på den. Det kan du egentlig heller ikke her. Sådan du kan sige, ja, han har da den gode vilje. Og det er da også rigtigt, at de forlod alt fuldt Jesus. Ja. Og så kan der ligge et skjult hovmod her. Er det helt tilfældigt, at det er Peter, som i sit første brev siger, at Gud står de hovmodige imod? Det har han nemlig selv erfaret. Hvordan det gik. Så vil jeg spørge, har du erfaret det i dit liv? Det har jeg i mit. Jeg har erfaret det i mit liv, det her. Jeg er blevet standset i mit liv. Jeg er kommet ind i lyset på ny. Også på det punkt der. Det er jo forunderligt, at Gud kalder os ind i lyset. For hovmod, det står for fald, står der i Ordsprogenes bog, kapitel 16, vers 18. Og det er vigtigt, som der står i 1. Korintherbrev, kapitel 10, vers 12. Den, der tror at stå, se til, at han ikke falder. Læg mærke til, at man tror, at man står. Tror du og jeg, at vi står? Det gør jeg selv. Jeg tror, jeg står. Så siger ordet til mig. Nu skal du vide, så er der noget, der gælder dig. Se til, at du ikke falder. Hvor er det vigtigt, at vi tager det ind over os. Så vil jeg sige noget om, hvad du skal gøre, og hvad jeg mener, der er meget, meget afgørende. Nu først har jeg talt om det med at leve i lyset, og han helt åbent sagde med Gud, hvor der ikke er nogen kammer, du ikke slipper ham ind. Alle skuffer skal åbnes. Ikke noget med, som i de kommoder, hvor den øverste skuffe, der er der nøgle, og den har du. Nej,
Den må du også give ham. Han må ind i alle rum. Det er lyset. Så er der også en anden side. Og den er også altafgørende. Det er styrken, din styrke. Din styrke, den ligger i nåden. Der har vi til været inde ved et vers, der er vigtigt i Bibelen. Det er 2. Timotheus brev, kapitel 2, vers 1. Og du, mit barn, vær stærk ved nåden, står der. Det kan oversættes på forskellig vis. Bliv stærk ved nåden. At det er noget, du skal blive. Jeg er glad for oversættelsen her, fordi der står, det du bliver, det skal du blive ved med at være. Jeg er så bange for, at vi lever meget på det der, at der er noget, jeg skal blive. Jeg er blevet kristen, og så er jeg kristen. Jeg er blevet stærk med noget, så er jeg stærk. Nej, du skal være stærk med noget. Når du er blevet det, så bliv ved med at være det. Vær stærk ved nåden i Kristus Jesus. Og en anden oversættelse er, hent kraft fra nåden. Og du må bruge det hele, bare du er det. Bare du lever ved nåden. Og så fra nåden i Kristus Jesus. Og en oversættelse, det er en svensk, har den formulering. Bliv stærk ved det noget, som er i Kristus Jesus. Den slog mig egentlig, da jeg læste den. Og det er også en dejlig oversættelse, for den siger, inde i Jesus. Har du ham? Inde i ham. Der er nåden. Og den er helt forunderlig. Det er jo den, man bliver stærk ved. Nåden, hvad er den? Den er jo Guds ubetingede kærlighed til dig. Den ubetingede kærlighed. Og den møder man jo stærkest, når man er faldet. Og her tænker jeg på Markus 16:7. Fordi i Markus 16:7, der hører vi om den skikkelse, den engel, som er inde i graven og sender besked med til disciplene. Nu skal de gå til disciplene, disse kvinder, og så skal de sige noget. Men så står der, gå til disciplene, så kommer der nogle få ord, som er meget vigtige. Og til Peter. Er det ikke vidunderligt, at det står der? Jeg kan huske, det stod, men jeg kan ikke huske, hvor det stod. Og jeg havde lidt svært ved lige at finde ud af, hvor det var. Men jeg tænkte, det må du altså have med det her. Og understrege det der igen. Og til Peter. Hvorfor? Kære kvinder, I ved da, at om nogen er med i discipleflokken, så er det Peter. For han er jo lederen i discipleflokken, kan du sige. Men der er en, der har brug for, at hans navn bliver nævnt. Han har nemlig brug for en ubetinget kærlighed. Det er den kærlighed, som Jesus elsker med. Det er frelserkærligheden. Det er den kærlighed, der skal drage ind helt ind i samfundet og samlivet med andre liv. Og der møder du i de jord. Gå til disciplen. Og så er der en. Har du ikke oplevet det som et Guds barn? At du godt føler for alle de andre. Men så kommer ordet og peger på dig. Rækkes til dig. Og du mærker, nu er det mit. Som om du står alene over det. Men det er en hilsen, et ord, et nådeord fra Herren selv, som ændrer dit liv. Fører dig ind i den ubetingede, i det ubetingede, i kærlighedens
helt forunderlige rigdom. Og det er jo også det, Jesus vil. Efter din opstandelse der ved søen, ved Genesarets sø, hvor han 3 gange spørger Peter, om han elsker ham. Hvorfor gør han det? Det gør han for at drage ham ind i den ubetingede kærlighed. Her er noget mærkeligt og noget forunderligt. Skal man have det rigtig godt sammen, så skal man elske hinanden. Det er altså ikke nok, hvis man skal have det rigtig godt sammen, at bare den ene elsker. Sådan er det også i dit forhold til Gud. Derfor siger Gud det også til dig. Du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, af hele din sjæl og hele dit sind. Og Jesus siger det, elsker du? Det skal du ikke føle og tænke, skal du også det, ligesom lovens Gud. Men du skal tænke, frelseren vil være et med mig i det største af alt. I at vi elsker hinanden. Der er jo ikke noget på jord og i himmel, som at elske Gud og elske Jesus. Der er ikke noget, der er så skønt. Der er ikke noget, der er så forunderligt rigt. Det er jo en forsmag i himlen. For der skal du have denne fuldstændige kærlighed til Gud. Og Guds kærlighed, som er fuldstændig til dig i dag, skal kunne strømme ind i dit åbne hjerte. For på en mærkelig måde, så lukker din kærlighed, dit hjerte op, for ham, der elskede dig først. Og så er det som om, I smelter sammen i kærlighed. Og det er sådan, Jesus ønsker, du skal leve med ham. Så siger du, jeg har ikke rigtig forstået det der med, at Peter, han slap vel fra det. For Jesus har jo sagt, enhver, som kendes med mig over for mennesket, ham vil jeg også kendes ved over for min far, som er i himlene. Men den, der fornægter mig over for mennesker, vil jeg også fornægte over for min far, som er i himlene. Hvordan kan det passe? Når du tænker på, hvordan Jesus mødte Peter. Kan du forstå det? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke forstå den ubetingede kærlighed. Den kærlighed, der bandt min frelser til et kors. For at frelse en synder som mig. Men det er forunderligt. Sådan er Gud. Sådan er Gud også overfor de mange kristne brødre, som er i en jernhård. Og der er det mit ønske, at der må være nogen,
også når de falder, og sige det. Sådan elskede Gud. For at du og jeg skal nå målet. Lad os bede. Lov og pris og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som har været, er og altid bliver. En sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Jesus, vi kommer de fængslede i hu. Og der bliver vi stille. Hvor mange kristne brødre og søstre, der er stedt i en vældig kamp. Herre, vi vil minde dig om, at du er den, der sender engle til trøst og hjælp for dem, der skal arve frelse. Tak fordi der ikke er nogen fængselsmur, der kan standse og udelukke dem. Og nu beder vi for dem. Herre, kom til dem. Ræk dem dit ord. Og mind dem og mind os om, at vi lever i de sidste tider. Og snart kommer du selv i himlens skyer for at hente bruden hjem. Herre, vi beder dig for den brud, som martyrerne er, og som vi er med dem. Og vi beder dig så inderligt om, at hele vores kraft og styrke må være i nåden og i det uforskyldte. I dag og den dag, forfølgelserne kommer til os. For du har jo sagt det, at vi skal hades af alle for dit navns skyld. Så beder vi, Herre Jesus, også for vores venner i Konso. Kom du til dem. Vi beder om, at du vil være hos Behano og Behane, og at det må lykkes at få ordet rakt til kristne brødre og søstre på deres eget sprog. Vi beder for Bansko, for Julia og Ankel og Ankels far. Og Herre, så ved du også, at sygdom og nød er prøvelser fra dig selv. Vi beder om, at du vil komme med kraft og styrke og trøst, også til dem, som kender sygdom og nød på en speciel måde. Vi beder for Albert, vi beder for Jørgen Nielsen og for Gert, vi beder for Hans Sørensen og Gerda, for Birgit Hansen, for Eduardo, hans mor, for Tove Jørgensen, for Maria Saman og for Friedrich. Herre, vi nævner dem for din trone. Herre, vi beder om, at du vil give dem at erfare, at der er lægedom ved dine sår. Vi beder for vores bibelskoler, takker for dem, og beder om, at dit ord må lyde rent og klart til frelse og liv på LMH, Børkop og ved skolen i Genesarets Sø. Vi beder for dem, der lytter til denne udsendelse. Kom du i nåde. Så beder vi for vores regering, for vort folketing, om lov i overensstemmelse med dit ord,
Vi beder for vores dronning, Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Og så beder vi om, at vores kristne brødre og søstre sammen med os må kende dig, må elske dig. Og først og sidst, at du må kende os som dine ved den hellige ånd. Også når vi skal herfra. Bed om, at du vil bære os som børn på dine arme hjem til evig fred og salighed hos dig. Det beder vi i Jesu Kristi navn. Amen. Lad os med apostlen til, at man skal andre. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.